bruger et point her i Herning i sæsonpremieren. Efter kampen og resultatet nu har bundfinder sig lidt. Hvordan vil du vurdere vores start på den nye sæson? Jamen, jeg synes, det er en godkendt start, rent spilmæssigt og resultatmæssigt også. Sådan som det udvikler sig med straffet til sidst til dem, så er det lidt svært at være utilfreds med, at man får point med. Og for dit eget synspunkt fik du næsten alle 90 minutter på banen. Føler du, at du kom i gang med sæsonen på den måde, du gerne vil? Ja, det føler jeg. Det var ikke lige sådan en kamp for mig sådan på den måde. Vi havde ikke bolden så meget, som vi gerne ville have. Men jeg synes, jeg kom fint i gang med den her sæson og den her kamp også. Og jeg synes, at hele holdet gjorde, så det var fint. På en svær udbane kriver vi en masse chancer, du havde blandt andet selv. Jamen, det er bare, at den bliver rettet af derinde i feltet. Sådan kommer lige ud til mig og skal reagere lidt hurtigt. Jeg vælger så at sparke med venstre med det samme. Så rammer den ikke helt perfekt, men den får en meget god retning alligevel, men desværre så var overliggeren i vejen der. Det ville være den perfekte premierekamp for dig, hvis det havde du scoret der. Ja, det har været rimelig perfekt, det må man sige. Du havde en stærk slutning på foråret, og efter en god opstart har du også vundet pladsen i startopstillingen her i sæsonpremieren. Hvor vigtigt har det været for dig ligesom at fortsætte for, hvor du slap? Nå, men enormt vigtigt. Jeg har stadig masser af energi. Jeg har ikke haft en lige så hård sæson, som de fleste har haft sidste sæson, kvæg at jeg lavede det skifte og ikke fik spillet så meget. Så jeg har bare glædet mig til at komme i gang igen. Der gik lidt tid, før du var oppe i omdrejninger til spilletid i starten af din AGF-tid her. Men så stille og roligt arbejdet ind i start. Eller hvad er det for en Bruger Blume, vi ser i øjeblikket? Hvad I ser i øjeblikket, det er jo bare, det er jo den spiller, jeg er. Jeg vil selvfølgelig gerne ligge på og være endnu mere dominerende på bolden og score flere mål og arbejde endnu mere defensivt. Hvis man har det godt, så får man også det bedste ud af spillerne. Jeg har det rigtig godt lige nu, og jeg er glad for, at jeg har fået kæmpet mig til den plads, jeg nu engang har. Og jo mere man spiller, jo bedre rytme kommer man ind i, og jo bedre præcisioner kommer der også som regel også.